Oh my god, jeg sutter eddermame til Apex Legends, ikke også? Jeg sutter ekstremt meget til det. Men så er det godt, at vi har det, der hedder Fortnite, eller Fortnite, som nogen kalder det. For det sutter jeg nemlig også til, men ikke helt lige så meget. Så det er jeg jo super duper glad for. Jeg elsker det her gameplay, hvor man bare bliver sprøjtet på som en gejser, der bare kommer ind i ansigtet gang på gang. Det er det gameplay, som jeg kommer tilbage for. Og jeg ved også, det er det gameplay, I har subbet for. Simpelthen det der sprøjte gejser halløj show. Det er det, folk de gerne vil se på min kanal. Lad os se her. Okay, lækker. Ria finder absolut shit. Og den der, den er ikke helt shit. Det kan vi ikke lave over. Det kan vi ikke klage over. Nej. Hvad giver I ellers kvalen af den nye update? Altså sådan farverne og områderne. Er det ikke nice? Det kan man selvfølgelig ikke se, hvis man er en af de der faggots, som spiller på stretched. Og det bare ligner pis. Men man føler, at man spiller lige 2% bedre, fordi det er stretched. I stedet for goddamn nød spillet, som det er. Sorry, man. Det er bare lige min 2,5-3,4 cents. Der er en kiste mere. Hvad fanden er det? Treasure, man. Hello? Wow. Nice trap, buddy. Jeg var lige ved at falde for den. Den der vej. Okay, got it. Jeg tror så bare til gengæld ikke, jeg helt skal den vej. For jeg er ret sikker på, at der er nogle bad boys. Okay, ro på, mand! Du ved, hvad man må fart på, er du sindssyg? Du gør mig fuldstændig rundt tosset med det der hopperi. Kan vi please tage den med ro bare lidt øjeblik? Er der så kun én skat, eller hvad? Jeg tænker mig at finde ud af det. Hvad er det der? Der er et eller andet, der glimter her. Er det en skat? Okay, der er også et eller andet der her. You did! I'm sorry, homeboy, but you very much did. Hvem er skattekortet? Hvad siger det? Det siger den her vej. Sig mig en gang. Er det her, eller hvad? Er der en skatte, eller hvad? Come on. Oh, nice! What? Grineren! Er der sådan noget vildt, eller hvad? Hey! Okay, shit, man. Der er da vanvittigt lootie. Okay, når jeg dør, hvem end der dræber mig, bliver overlykkelig. Fordi at, god damn, jeg har da the fat loot. Ikke at jeg dør, selvfølgelig. Jeg siger bare, muligheden er der. Oh, shit. $154 i face, man! Ganske udmærket. Vi har forklaret sådan et skattekort der på første game. I like it. Desværre så skulle vi lige have blæst hovedet af ham, der døde den. Hvad var det? $152.54 i face? Ret sindssygt ærgerligt, at han ikke gik helt til. Jeg har godt nok lyst til at gå derud. Hvad sker der her, man? What? This is insane. Hvad sker der her? What? Hvad er det her? For noget loot bonanza. Der. Wow. Hvad fanden skal det betyde? Okay, han står derop.
Nice one. Seriously, stop running. Se mig gang, der skulle da drop herovre. Det går jeg efter 100. Der skal ske noget her. Og det er sgu da landet af det hele. Ikke dagligt. Det takker jeg da jer til. Thank you very much. Rocket launcher, det er langt siden jeg har set sådan en. Damn, 6 styks tilbage. Der var ikke fundet noget treasure map det her game. Kunne jeg godt lige have brugt. Det treasure map. Det kunne være et epic win med treasure map. Men whatever, jeg har fået et drop med en rocket launcher i det. Jeg har så ikke tænkt mig at se sådan en bad boy længere. Ja, drop. Hold da ikke engang lootet her. Skal vi gå efter vores airdrop nummer 2 i den her match, eller? Jeg er godt nok lidt udsat, men whatevs. Der er en lige her. I see him. Wow. Okay, jeg vil ikke løbe mit hjerte hoppede lige en ekstra gang der, fordi det var lidt close. Okay, jeg er lidt spændt på hvor cirklen der kommer ind. Den kommer derhen. Okay, lad os bare gå efter den med det samme. Her står vi sådan ok godt. Kan vi peek lidt efter hvad helvede de så får lavet derovre? De er vel forhåbentlig ved at droppe ned. Wow. Han snipede ham den anden. Og det betyder egentlig nok, at han er ret god. Så det ved jeg ikke, hvad jeg er interesseret i.
Jeg kunne ikke finde hans fucking launchpad, man.